du tænker hele tiden på dig selv og dit eget, så han altid. Din famøse far, rest in peace. Din famøse mor, rest in peace. Kærlighed og kærlighed og er din fader og din moder. Og med ikke andet, de har sat dig i verden, og det var med kærlighed. Og med ikke andet, så skal du give kærligheden ved dig, uanset om du har fået den eller ej søster, lille søster, lille, du skal lære at tilgive, og så videre, ikke? Hvad så skal Nej, nej, kan Nej, det ved jeg ikke. Og søster, lille, og nu fik søster, lille. Søster, lille, det er overflødigt. Søster, lille, og dine falske behov. I, jamen altså, hvordan synes du selv? Nej, og ved du hvad? Og du er ikke, og det var da ikke så pænt det dig. Nej, og så altså sådan noget, der tilgiv og tilgiv. Husk nu, nej, det kan jeg heller ikke finde ud af, Og hvad du er, og hvad du er, og dem i himlen, og dig på jorden, og så videre. Og du skal stadigvæk være et godt, godt menneske, og du skal også være lidt lille smule toxic, fordi så går han igen. Det var for wonderful, det var for nemt og for kedeligt. Åh oh, nej, at du skal også prøve at fikse ham, og du skal være et godt menneske, men det kan du regne ud, at han ikke vil. Ikke? Altså, og det kan du alligevel ikke. Åh altså, oh, nej, at du må ikke føle skyld. Altså, Du ved jo godt, du ved, ved du, hvem du selv står for. Søster lille, når du græder. Søster lille, når du ikke græder. Søster lille, søster lille. Søster lille. Den gik i gang ind i teltet i Roskilde Festival. Kan du huske det, veninde? <laughs> De troede, det var noget andet, der. <laughs> og så var det eftermiddag. Og man har, det var, noget var det hele der tak, så der var hele den beautybox men det der, det der her. der. Ja, det skulle jeg faktisk. det <laughs> tror det var noget overflødige ting, var. Altså, ved du hvad? Det vil jeg nok sige til dig, det, det behøver du altså ikke. Du er god nok, som du er. Ja, det synes jeg altså ikke, du er. Og uh, men min søster Lille, dit onde forbrugsdyr. Og jeg er søster Lille, søster Lille skal ud og bruge af. Oh, og søster Lille, du har fået det hele for af. Nej, det er altså ikke. Du har ikke kommet så ned til de trapper, der færer helt op til Mærstårnens top og tilbage igen. Og det var vand, og det var sodavand, og det var derfor, vi var alle sammen var blevet for fede, eller hvad det var for noget. <laughs> og søster lille, søster lille, husk nu at sige tak og Søster, sige søster, du siger, og det var søsteren, og det var søster Lille, var det søster Lille? Søster Lille, når du græder, og søster Lille skal ikke tænke over, hvad de andre tænker, og slet ikke, når du står i kø. Åh oh, nej, åh oh, nej, søster Lille, jeg skal trække vejret ned i nævn igen. Søster Lille, de kan jo mærke, at du er stresset, se nu og have lidt self-control. Se nu at have den self-control, ellers så mister de, de respekten. For din søsterlighed og feminisme, det er sådan nogen. Det er dem, der render rundt. Det er derfor, der er vold i verden. Og ved du hvad, så var det ham der. Human trafficking, det er grotesk. Hvem har gjort det? Hvem har gjort det? Åh oh, nej, pas på, at du ikke bliver for. Der du ikke bliver for alfa eller sigma. Jeg tror du har kriminelt. Best er at blive ved jorden. Det kan så let gå dig ilde. Og et fra toppen er der langt der trille. Flyv kun sådan, at vingerne bærer. Så skal du lade være. Med. Kvinder er så useksede, ikke? Så de, du skal lige prøve det tige lidt i skin. Jeg kan ikke holde min kæft mere. Så ro på. Det er jo lige meget, hvordan andre opfatter dig. Du ved jo godt, hvem du er, og hvis han synes, du er smuk, så er det jo lige meget, hvad andre synes. Nå, er det det? Jamen, det kunne måske være et symptom på, at man ikke føler sig så elsket mere. Nå, så begynder du at sammenligne dig, eller? ja, men den der, det har vi jo alle sammen været oppe i, ikke så? Det der med, at der er jo nogen, der får nogle depressioner, som, som sådan dukser, testen begynder at række imod den der, lakke mod den nye horisont, Det spørger du, fordi du selv er 20 år ældre end mig, ikke? Er du ikke selv deprimeret? Nej, det sagde du. Det havde du ikke tid til, fordi du lå faktisk vandret i luften for at opretholde den her virksomhed, som, som han skrev fra med The Miss he left When He Went Away. Og hende der, var den der sang der, ikke også? Men var det, hvor hun hende der hende der, eller øh, andet, ikke? Det var dog øh, den mest toksik sang, der har lavet nogensinde i musikhistorien. Jeg synes, det er fedt. Synes du det? Er? Ja, men jeg hørte det smug. Okay. Så du skulle vilde hvile dig lidt igen. Jo, tak. Hej.